Godt, vi må hellere komme i gang. Og der siger jeg så igen. Og I overlevede sidste undervisningsuge, så lige knap måske. Men det er da godt, at jeg skræmte alle sammen lidt, i hvert fald. Godt. Så jeg siger, at nu til at komme herover det, det er jo ret. Det er dejligt. Vi har lige besøg herinde i rummet i dag af 2 kursister med bag her. Så tag godt imod dem. Jeg ved ikke lige, hvor længe I skal være her. Det er et stykke tid af det. Nu følger lidt undervisning. Så for at se, om det er noget for jeres uddanning. Velkommen til. Og der er lige andre. Vi skal i gang med lidt forvaltningsret igen. Og det, vi skal snakke om i dag, det er sagens start og oplysninger. Sagerne. Noget af det, det kender genkendt fra ugen før ferie. Så noget i jeres stykke 2 der, eller nogle dage, hvor I har jo ved at læse det på forud, kan man sige, eller lære om forud. Så skal I jo se deres understøttelse af det, hvor I skal begynde efter på jeres viden, så I bliver rigtig gode til at arbejde med det. Og dagen i dag, den kommer til at foregå ligesom det plejer. Vi har et par timer her først, hvor vi gennemgår en masse teori. Bagefter så har I for næsten en menneskealder siden, eller i hvert fald 3 uger, lavet en del af en tidligere eksamensopgave, som der ligger inde i modulet til i dag. Og den vil vi også prøve at gennemgå bagefter. Og I har stadig mulighed for at aflevere. Der er 25, der er så gode at benytte sig af den mulighed. I er 60 studerende, så der er stadig lidt mulighed for, at det selv kan komme lidt højere op. Så prøv at se, at vi ikke kan få uploadet et eller andet. Det er altså kun hjælp til jeres eksamen. Det er hjælp til, at I øver jer i at gå til eksamen ved at lave de her opgaver. I at formulere det, som var det en rigtig eksamen. Så en opfordring til at gå ind og få uploadet det, I har lavet. Og hvis I ikke har lavet det, så kan I jo lave det som noget af det første efter vores teori gennemgang. Så I har noget at gå ud fra, når vi gennemgår det senere i dag. Og derudover der skal vi lave nogle diverse øvelsesopgaver. Både af nogle større art og også nogle lidt mindre. Så det er sådan en dejlig mandag efter en ferie, jeg skal gå med. Og vi starter stille og roligt ud med at snakke om en sags start. Og der kan man sige, at der er 2 måder, vi kan starte en sag på som hovedregel. Den ene, det er jo selvfølgelig på myndighedens foranledning. I en eller anden form bliver myndigheden klar over, at der skal ske en ændring af et eller andet. Det kan være, at der er et ulovligt byggeforhold på en ejendom. Det kan være, at der er et barn skal tvangsfjernes, eller så mange andre ting, det kunne være. Så myndigheden bliver klar over et eller andet, og starter en sag op. Gengæld, og i langt fleste tilfælde, så er det faktisk en part selv starter en sag. Så det er jo alt, hvad der skal ansøges om ved kommunen, staten eller regionen. Der er det jo parten selv, der laver en eller anden form for ansøgning, som starter den her sag op, og for eksempel kommunen skal behandles. Det kan jo være alt muligt forskelligt. Her for et par uger siden, der skulle vi installere et nyt varmesystem hjemme i mit eget hus. Et jordvarmesystem, så det skulle man ansøge om i kommunen. Så skulle de bruge noget tid derinde på at give tilladelse til det. Og det var så en fin blanket, man skulle udfylde på noget af bygge og miljø, som nogle af jer måske kender. Hvis man har et hus i hvert fald. Og så skulle kommunen så sagsbehandle derinde, efter at man som part startede den her sag op. Og så skal I huske paragraf 29 i forvaltningsloven. Det er forvaltningsloven. Den paragraf hører til, der er ikke noget skrive, det er ikke skrive efter.
Og jeg siger, at i sager, der rejses ansøgning, må oplysninger om ansøgerens rent private forhold ikke indhandles fra andre dele af forvaltningen eller fra anden forvaltningsmyndighed. Det er vores udgangspunkt i hvert fald. Og hvis du paragraf 29 op, så kan jeg også se, at der er jo ikke nogen hovedregel undtagelser, og der er også en række undtagelser til paragraf 29. Den kommer vi tilbage til. Og som hovedregel, der har vi også to typer af sager. Vi har det, vi kalder begunstigende forvaltningsakter og bebyrdende forvaltningsakter. Hvad kunne det for eksempel være? Nogen, der kan komme med et eksempel på en bebyrdende forvaltningsakt. Ja, der er Det kunne være en påbud om, at der skal fjernes noget. Ja, det påbud, som kommunen giver, hvor man skal fjerne et eller andet på ens grund eller et andet sted eller lignende. Helt sikkert. Og hvad med en begunstigende forvaltningsakt? Hvad kunne det være? Ja. Det er sådan noget, hvis man eksempelvis søger om tilladelse til Ja. Ja. Og det er jo egentlig meget sigende, ikke? Altså, bebyrdende forvaltningsakter, det er jo så også til noget, som det offentlige starter. Det er jo sjældent noget, man starter selv. Mens en begunstigende forvaltningsakt, det kunne jo oftest være der, hvor parten selv tager initiativ til at starte en sag om. Sådan er det i hvert fald typisk, og det er der selvfølgelig også nogle enkelte undtagelser til. Men der kunne det være, jamen det kunne for eksempel være, hvis man opdager noget forurening på ens grund, så har man faktisk en lille pligt til kommunen om, at der er forurening, og så skal grunden have en anden kvalificering i det offentlige system. Og det er jo også en bebyrdende forvaltningsakt, at ens grund bliver mindre værd, og man skal bruge en masse penge på oprensning, men det er et krav, at man skal melde det, eller en meldepligt. Så det er et eksempel på, at man kan have en bebyrdende forvaltningsakt, som parten selv kan starte. Men derudover, der er det altså ofte sådan, at begunstigende, det er jo parten selv, der tager det initiativ, en ansøgning om social ydelse, eller en tilladelse, eller hvad det nu kunne være, mens de bebyrdende, det er for eksempel, som du nævner noget, ikke? En påbud af en eller anden art, som det offentlige starter op, ikke? Og så er spørgsmålet, jamen, hvornår kan en myndighed så opstarte en sag? Og der er vores udgangspunkt, at en myndighed har altid ret til at starte en sag op inden for deres kompetencer. Der er sådan en undtagelse til det. Det er, hvis udgangspunktet er, at en sag skal starte med ansøgning, så kan det offentlige ikke bare selv starte sagen op. Hvis man starter en sag op, det offentlige starter en sag op, så hedder det, at man starter en sag op ex officio. Men det vil ikke give meget mening, vel? Hvis man for eksempel i situationen før jeg fortalte jer om med det her jordvarme, det giver ikke mening, at det offentlige skulle starte sådan en sag op, vel? Det vil jo kun være efter ansøgning, som har. Og det betyder også, jamen hvis man for eksempel klager over noget, det kan være, at jeg har fået en eller anden afgørelse, jeg ikke er tilfreds med, skat eller kommunen eller fra hvem det nu kunne være, og jeg er utilfreds med den, og jeg klager over den til den relevante klageinstans. Hvad sker der så, hvis jeg trækker min klage tilbage fra jer? Ja? så vil han ikke små. Hvorfor gør de ikke det? Giver det mening at behandle en klage, der ikke findes længere? Det gør det ikke. Godt. Så udgangspunktet er, at hvis man trækker sin klage tilbage, så behandler vi ikke klagen længere. Og så er der eksempler på, hvor man er nødt til at starte en sag, hvor en sag skal rejses.
Det første eksempel, også det, der er mest udbredt, det er jo, hvis en eller anden ansøger om noget kunstigt, så er der en pligt for det offentlige til at tage sagen op. Så kan der være frygtelig lange sagsbehandlingstider. Det er noget rigtig møg nogle steder, men sådan er det jo. I hvert fald, hvis du spørger det. Men de skal i hvert fald behandle sagen på et eller andet tidspunkt. Så er man også nødt til at starte sager op, hvor der er fare for liv, sundhed eller lignende. Så hvis man opdager en eller anden fare eller lignende, og det bliver anmeldt, så skal man selvfølgelig også tage den sag op. Så er der også nogle steder i lovgivningen, hvor myndigheden er nødt til at starte sagen op, hvor man er pålagt det i lovgivningen. For eksempel i forhold til tilsynssager, der er en vis krav, en vis antal tilsyn i nogle områder, så skal man starte de her sager op. Det er man pålagt det i lovgivningen. Og ellers, så er det jo myndigheden selv, der skal prioritere, hvilke sager vi starter op, hvilke man ikke starter op, og hvordan man prioriterer sagerne. Og der er jo altid en vis mængde ressourcer, der skal bruges. Når de er brugt, så er der ikke mere at komme efter. Så er det jo, at vi har en sagspukkel, der måske kan stige. Det man skal huske, når man så skal prioritere sagerne, det er jo, hvordan er det sagligt at prioritere de her sager. Så det vil for eksempel ikke være sagligt at prioritere det efter, hvad der er nemmest, eller hvordan vi hurtigst muligt får lukket flest sager. Så man er nødt til at lave en eller anden saglig prioritering af de her sager. Hvor lang tid tror jeg, det tager at få behandlet en begunstigende ansøgning rundt omkring? Er der forskel på det fra kommune til kommune? For eksempel. Tror jeg, det er det samme over det? Lige nu i Københavns Kommune, eller i hvert fald i der kommuner, der findes derovre, der tager det i hvert fald 6 måneder på behandle en byggeansøgning, før de starter med at kigge på det. I andre kommuner, der kan det måske tage en uge, eller en måned. Så det kan være stor forskel på rundt omkring i Danmark, hvor de bebyrdede er forvaltningen, hvor gode er de til at følge med, og hvor lang ventetid er der på at få sagerne prøvet. Det er sådan noget som skatteansøgning. Det vil sige, at jeg har fået en afgørelse på skat, og I klager over den. Hvor lang tid tror jeg så, der går, før de kigger på den? Ja. Jeg kan også forestille mig, at det tog lidt længere tid. Ja. Lidt længere tid. Ja. Hvad tænker du der? I hvert fald mere end et år. Mere end et år. Det er længere skal vente på ting, er det ikke? Okay. På et tidspunkt, der sendte jeg en klage ind. På vegne af en virksomhed. Og der fik vi et brev tilbage fra Skatteankestyrelsen, at sagsbehandling BC, det var 96 måneder. 96 måneder, den type sager. Og vi tildelte en sagsbehandler 6 måneder før udløb resten. Eller perioden. Og så kunne det jo ligge der ved med. Er det tilfredsstillende, tænker jeg, som borger eller virksomhed eller erhvervsdrivende, at man skal vente så længe på klagebehandler? Det er ikke særlig smart, vel? Hvad er alternativet? Har man noget alternativ til bare at gå og vente på, at der er nogen, der får noget til ens klage?
Vil det give mening, der var noget alternativ? Hvad kunne det være? Sagt på en anden måde, hvis I er utilfreds med en afgørelse, er den eneste mulighed så at klage. Ja. At man kunne tage det til en højere magt. Ja, en højere instans af en eller anden art. Kunne det give mening, at man tog sådan noget hen? Nu har vi en afgørelse, ikke? Der er faktisk ikke skat af, den er man utilfreds med. Den kan man klage over til Skatteankestyrelsen. Det er der er lang sagsbehandlingstid. Det ønsker vi kan vente på. Hvad kan man så gøre? Hvad så? Domstolen. Domstolene, ja, lige præcis. Det var en sendt til domstolen. Jeg har også rigtig lang ventetid. Det er sådan en anden snak. Men det er jo ens mulighed, ikke? Man behøver jo ikke nødvendigvis at bruge klagesystemer, fordi det er der. Hvorfor har jeg sat et klagesystem, tænker jeg måske? Hvorfor tror jeg, vi har det? Ja. Noget med retssikkerhed at gøre. Ja. Hvad skulle der være retssikkerhed i det? Og vi får en færdig behandling sent. Ja. Det kan man godt sige, men skulle det godt være det, hvis du kommer til domstolen? Hvad kunne der være andre hensyn? Ja. Vi kan ikke rejse alle sager i domstolen, så det er derfor måske. Hvad kan I gøre, siger du? At man ikke kan rejse alle sager i domstolen, så hvis det ikke var kun den vej. Ja. Altså, der er nogle hensyn til, at vi ikke skal overbebyde til domstolen. Det er helt klart et hensyn med. Ingen synd om det. Hvad ellers? Ja. Jeg tænker i forhold til, altså sådan, der er jo forskellige sådan, ankenævn, der er specialiseret inden for hver deres ting. Ja. Så det er måske også noget med det. Ja. Ja, så det er samlet specialiststødende, og de var afgjort en masse sager, der er eksklusionsform. Helt klart. Er det nemmere for en borger? Nå, Jacob. Jeg tænker bare, kan man ikke gå til ombudsmanden, hvis han ikke kan give sådan en retvisende billede af, hvad der så kan ske? Ja, vi har også en ombudsmand, der måske kan spille en rolle i nogle typer sager i hvert fald. Det skal vi nok komme tilbage til. Vi skal have en ombudsmand senere gang en hel gang. Ja, okay. Er det nemt at rejse en sag i domstolen, tror jeg? Ikke nødvendigvis, vel? Er det nemt at rejse en sag i en klageinstans, tror jeg? Det er nemmere. Okay. Så der er jo også noget i forhold til borgerne og virksomhederne og parterne i de her sager, at vi skal gøre det nemt at få behandlet vores sager. Mindre omkostningstungt. Alina? Jamen nu, jeg ved ikke, om du egentlig sagde det, men jeg tænker, som det kan være noget med, måske har alle ikke den mulighed for at skal gå til domstolene. Og alle skal jo vi skal jo behandles lige, eller have mulighed for at blive behandlet lige i samfundet. Så derfor, jeg ved ikke, om det ikke kunne være et svar. Ja, det er helt klart en del af det, ikke? At vi alle sammen skal have den bedst mulige mulighed for at få afgjort vores sager rigtigt. Og den mulighed er måske større, når vi har et andet hvor vi kan få behandlet domstolen. Det er byrdefuldt for en borger, der skal til ind i klagesystemet. Wow! Hvordan skal sagen... Og hovedreglen er, at der ikke stilles nogen formkrav til det, hvordan en sag skal rejses. Det betyder så, at man kan ikke tvinge en borger til at bruge for eksempel en speciel blanket. Du kan ikke tvinge dem til at bruge lige præcis din blanket eller kommunen til at om noget bestemt. Det er nogle enkelte undtagelser til, hvor der er noget hjemmel til det. Der skal man så bruge visse blanketter, blandt andet
kunne det være, når man skinner bare lidt sin årsopgørelse, så skal man bruge sig selv, medmindre man så er en grundsæd. Det er så ikke det samme, som man ikke må opfordre borgerne til at bruge det. Jeg vil godt opfordre borgerne til at anvende en bestemt løsning. Tag, der er parkeret med lignende. Hvorfor skulle man så gøre det? Det skulle man jo gøre for at være sikker på, at man får alle de relevante oplysninger til sammen. Så borgeren oftest er det de oplysningerne, det glemmer noget processen. Der er også en underretningsforpligtelse. Og derigennem vores GDPR-regler i 14 og 13 i forordning. Og den siger, at myndigheden skal underrette part eller tredjemand, hvis der indsamles oplysning. Udover den her underretningspligt, så kalder det faktisk også en ulovhjemlet pligt til at gøre parter opmærksom på, hvis der baserer en sag mod. Så hvis der er en sag, eller baserer en sag mod, Den eneste grund til, at alle de stille under de her møder, eller at folk de får lov til at få fjernundervisning, det er sådan, at han kan holde dem stille i det hele taget, og det udelukkende er ham, der taler det er hele vi skal tiden. bruge lidt tid på at snakke om, det er den her undersøgelsespligt. Det er derfor, han ikke har reelt ytringsfrihed. Det er sådan, at han kan spille alle tid på, at de bare skal sidde ned, ligesom man gør i kirken, og man holder sin kæft. Skulle afgøre jeres sager. Det er udelukkende det. Og det her undersøgelsespligt, det kan man kalde flere ting, men man også støde på de her forskellige formuleringer flere steder. Det er også officialprincippet, eller sagsoplysningsprincippet, eller officialprincippet. Det er lidt forskelligt, at man kalder det. Men det dækker egentlig over til, at han det samme. så langsomt. Det Og det vi er ude på, det er, at vi siger, at det er myndigheden, der har ansvar for, at en sag bliver tilstrækkeligt din tid ud, på trods af, at du kan læse dig frem til det selv samme, det er, han siger. Og det er netop derfor, at han beholder den samme form for stemmeform hele tiden, med den samme monotone mønster, og med den samme form for organisering. Det er det, man kalder religiøs sexpsykologi. Så det er myndigheden, der har ansvaret. Og det handler både om faktiske oplysninger, faktiske omstændigheder, men også om praktiske oplysninger. Så er det jo sådan, at når man skal indsamle de her faktiske oplysninger, så skal myndigheden være neutral. Det vil sige, at myndigheden skal ikke gå ind ved den såkaldte og søge oplysninger mod et bestemt modsat. Som ufattelig mange ikke fik besked om inden Der skal man at han indhente alle de oplysninger, der er relevante. Både dem, der tager for og imod at vi en given afgørelse. Der er garanti med gåseøjne. Og når man så har det samlede sagsprojekt, så skal man så ind og vurdere oplysninger og frem til rigtig afgørelse. Man skal særligt gøre opmærksom på, hvem der ikke får ansættelse efter uddannelsesafslutning og certificering. Det skal man især blive mærke i. Så hvis vi skal prøve at udtrykke det undersøgelsesprincip på nogle linjer, så kunne det være sådan her. At myndigheden skal sørge for, at borgeren får den retsstilling, som er forudsat i lovgivningen, der regulerer et afgængt område. Eller den for borgeren bedst mulige retsstilling, hvis der efter lovgivningen er mulighed for flere løsninger. Så hvad er det egentlig, der står her? Det eneste anretter, det er dem, der ikke taler. Der står, at det er myndighedens pligt at sørge for, det er det eneste, der bliver rettet, eller der bliver korrigeret. Virksomhed, eller hvem det nu er, en sag, eller de rent faktisk har noget på en selvtid, pligtig afgørelse. eller de rent faktisk vil være aktive. Vi får den retsstilling, som de skal helst slå en side på en lille smule, for at sørge for, at de ikke føler sig alt for kompetente. Altså. Så er det sådan, at hvis man kan vælge mellem flere og så han så den samme lille pigestemme.
Jamen, Det kan være, at jeg for eksempel retter altså, jeg lagde altså ikke forud mærke kan til, være at der tale var om andre, der forskellige talte i sanktioner. løbet af timen. Jeg lagde Alle ikke sammen mærke ligger til, inden at for det var loven. dig. Det var dig, jeg bemærkede Så har noget myndigheden også farligt. pligt til at vælge det, der er mindst byrdefuldt for Det er borgeren. altså mig, der er den lille bitte Der kan man pige ikke bare her, at vælge det er den altså kun mig, strengeste der skal og tale. hårdeste sanktion. Ellers så Så tror er jeg, det at der ikke er gå efter det, der er ligesom mindst de andre lærer med en eller anden sanktion. Og nej, nu taler du. Det skal du altså Det er ikke. ikke der, den kommer ind Vi på har den altså der kun proportionelle ytringsfrihed, hvis princippet. det er, at jeg giver dig Jo, lov. det er nemlig henholds til proportionalitetsprincipper. Ja. Og det er både i undervisning, men jeg kan godt få lov til at chikanere dig. Ja, alle kan få lov Det til var at måske det chikanere samme. dig. Den eneste grund til, at du rent faktisk skal til undervisning, det er for, at du kan lære at holde kæft hele tiden. Det er for, at du kan indoktrinere sig hjernevasket til aldrig nogensinde at bruge din stemme, og udelukkende blive passivt Så er det modtager. ikke nødvendigvis myndigheden, der altid skal stå for at indsamle de oplysninger. Det er for, at du kan Der er udgangspunktet, at den, der er nærmest ved at skaffe en oplysning, udelukkende jeg taler, og udelukkende Også at jeg den skriver, skal levere. og udelukkende jeg bestemmer, hvad det er, der er rigtigt. Også Det er selvom, det jo så. også selv hvis det er, at du kan dokumentere Selv beviser muligt. og fremføre argumenter. Nej, nej. Den eneste grund til, at du skal være her, det er, for at jeg kan lære dig, hvordan du passivt kan sidde og holde din kæft og blive fortalt, Så hvad helt der er lavpraktisk, realitet og hvad der ikke er. nu har jeg fortalt Også jer om, selv hvis der hvis rent jorderen faktisk ligger reelt bliver misbrugt. der skal for Også hvis eksempel der rent oplyses om, faktisk er nogen, der begår vold mod dig. hvilken Så er det ikke maskine er det. så kan man jeg bare ikke lukke selv øjnene og skal lade som om, at ingenting nogensinde er sket. Det kan kommunen jo ikke finde ud af. Det er den eneste grund til, at jeg underviser. Det er jo smart. Det er, for at jeg kan holde dig fængslet et eller andet sted, et bestemt sted, og jeg kan dokumentere, at I her befinder jer der, og komme med kun den her der. oplysning til os, som vi bruger i sagsbehandling. Fordi den der ytringsfrihed, den er illusorisk. Det er illusion. Der er nemmest ved at skaffe det. Det er ligebehandlingsprincippet sådan set også. Alle de her principper, som der er i lærer om til jura, det er fup og vrøvl. Det er fup og vrøvl, man finder på, således at man kan narre jer til at tro på, at I har rettigheder, på trods af, at I praksis ikke bliver frarøvet rettigheder hele tiden. Det er også derfor, at vi gør opmærksom på, at kongen ikke betaler skatter, og hans familie ikke betaler skatter, og at kongen ikke kan sagsøges. Men det er kun dig. Det er kun skatteydere, der kan sagsøges. Det er kun skatteydere, der betaler skat. Forstår du? Forstår du? Du bliver misbrugt. Og det er med vilje. Det er et monarki, det her. Det er ikke et demokrati. Det er noget, det er bare et eller andet, du får påduttet dig. Du bliver konstant indoktrineret med ideen om demokrati. Men gæt hvad? I grundloven er sådan set bare virksomhedsplanen til, hvordan det er virksomheden Danmark bliver drevet. Det er en driftsbeskrivelse, men det er stadig kongen, der ejer landet. Han bliver ikke beskattet. Det gør hans familie heller ikke. Han kan ikke sagsøges. Det er kun borgerne, der kan det. Uden tilladelse eller særlig hjælp til det. Udlændinge. Nå ja. Når der taler om De udenlandske diplomater, de kan heller ikke beskattes. Kun i begrænset omfang. Det er det, du skal distraheres for. Der er det jo jeres som bagpersoner, når I skal ud og sidde ved skattepolitik, kommer til det tidspunkt. At kongens repræsentanter Ja, dem, der ikke dine repræsentanter hvordan i tingene kongens skal repræsentanter. etableres. Og de er der bruger de rigtige termer. Og det kan man jo ikke altid forvente, at borgeren gør. Det de skjuler, det er kongens handlinger og kongens identitet. Og Det skal man jo have i mente, Okay. både når man spørger efter oplysninger, men også når man får dem. At det ikke er sikkert, at borgeren henvender sig rigtige fagtermer. Det er til samme med popstjerner. Så har man nogle vagter, så har man... Det er det jo jeg som myndighedsfører, der skal ind og vejlede borgeren om Og gennem kirkegængerne, det er dig. at komme med de rigtige oplysninger. Det er en del af vejledningspligten, ikke? Og det betyder også, at nu har vi fået en afgørelse, og den klager man over. Så skal man klagebehandle.
hjemme ved klageinstansen. Og den her klageinstansen, de skal faktisk påse egen drift, om det så fint hedder, om sagen er tilstrækkeligt oplyst. Den eneste grund til, at man ændrede grundloven, det var fordi, at franskmændene de begyndte at aflive. Derudover, der skal de jo også påse, at de almindelige sagsbehandlingsregler er opfyldt. Den eneste grund til, at den fik Hvad kunne det for eksempel være? Lad os nu lige, at jeg har fået en eller anden bebyrdet afgørelse i skat. Det vil sige, det er regn, når I skal betale en masse penge i de der forhold. Men skat har lavet fejl. Det er sådan, at bare afskaffet monarkiet. Nej. det har jeg aldrig hørt om. Partshøring er, så det ved I faktisk ikke, at det er gjort galt. I laver en klage over det. Det betyder, I ejer fortsat ikke plantagen. Det gør kongen stadig. Så er det så klage, De stemmer men bare selv om, skal påse, hvem der har hvilket at opgave. skat nu også har Og fulgt det er det. regler. Har taget de rigtige sagsbehandlingsskridt. For eksempel har partshørt jer. Hvad sker der så, hvis de glemmer at partshøre, tænker jeg så? Altså, hvad skal klageinstansen frem til? Hvad vil en naturlig følge af det være, tænker jeg? Ja, Afgørelsen bliver glemt. ja. Det er følge. Det vil ske i rigtig mange tilfælde, hvis man glemmer at partshøre. Og så bliver de hjemmesendt til fornyet behandling. Det skal vi nok også komme stærkt tilbage til, når vi er en gang kommer igennem alle de her sagsbehandlingsregler. Så skal vi snakke om, hvad skal der så ske, når vi overtræder. Og hvilke oplysninger er det så, vi skal indhente? Det er de relevante oplysninger for det sagsområde, vi har med at gøre. Og igen, man skal ikke indhente for mange, men man skal heller ikke indhente for få. Indhenter vi for få eller ingen oplysninger, så opfylder vi ikke undersøgelsespligten. Og vores afgørelse risikerer vi forkert. Hvis en afgørelse er forkert, fordi vi mangler nogle oplysninger, så siger man, at en afgørelse er meget forkert. Indhenter vi til gengæld for mange oplysninger, altså ikke nødvendige oplysninger, så kan det til gengæld være i strid med persondatareglerne. Og det er et dataminimeringsprincip, der gælder der. Samtidig så skal vi også tage hensyn til, at vi er nødt til at have en vis effektivitet i vores system. Så vi skal også finde en måde at indhente de oplysninger på, det tager for lang tid. Vi skal heller ikke gå ud over, hvad vi normalt skal bruge, fordi det vil jo kun gøre sagsbehandlingstiden længere. Og der er det altså forvaltningen, der afgør, hvilke oplysninger, der skal indhentes. Og det er også forvaltningen, der afgør, hvornår en sag er tilstrækkeligt oplyst til, at vi kan træffe en afgørelse. Og så er det jo bagefter, når man indhenter alle oplysningerne, så skal man så vurdere sværdigheden af oplysningen og lave en afgørelse ud fra vurderingen. Jeg kan sige, at det er retsgrundlaget, der er ledende for, hvilke oplysninger der skal indhentes. Fordi at det er retsgrundlaget, der er grundlag for retsfaktum. Hvad betyder det på en anden almindelig dansk? Det betyder jo, at hvis du skal bearbejde en ansøgning, for eksempel, nedlægge påbud af en eller anden art, som vi var inde på tidligere hernede, så skal vi jo ikke til at indhente oplysninger omkring
har dens børn i skolen i økning. Så det er jo det område, som vi skal træffe en afgørelse indenfor. Det er de relevante oplysninger i det område, som vi skal prøve at finde frem. Så for eksempel, hvis der i loven er nogle bestemte faglige betingelser, der skal undersøges, før at loven er opfyldt. For eksempel, hvis det er en betingelse for at blive ansat, så retsfølge i en bestemt stilling i det offentlige, at ansøgeren er ustraffet, det vi kan kalde retsfaktum, så er det pligt til at undersøge i hans tilfælde. Hvordan gør man det? Jamen, det gør man jo ved at indhente en straffeattest. Og det er der faktum kommer ind, ikke? Ved at indhente straffeattesten, styr på faktum, kan vurdere på det, retsfaktum, og konkludere på det, så retsfølge. Og så er det også sådan, at jo mere betydningsfuldt, jo mere indgribende en sag er, jo grundigere skal det også undersøges. Det giver også god nok mening, at man skal undersøge det mest indgribende til bunds. Der er et eksempel af jeres bog, I kan gå ind og læse op på, hvis I ikke har læst den. Også. Vi får lavet undersøgelsesprincipper nu. Og skal snakke lidt smule om notatpligt. Notatpligten, den er vigtig der, hvor det offentlige på et eller andet tidspunkt kommer i besiddelse af nogle oplysninger, der har betydning for en sag. Det kunne være, at man fik det på telefonsamtale, eller mail, eller på en sms, eller hvad det nu kunne være. Der følger det, at der er god forvaltningsskik. Den væsentlige overvejelse og hovedindholdet, det bliver nedskrevet. Hvorfor er det vigtigt? Jamen, det er det jo fordi, at det er ukommet. Og det skal være sådan, at uanset hvem der nu er sagsbehandler på en sag, så går der ikke oplysninger tabt i forløbet, så man i princippet kan skifte sagsbehandler uden at der går noget tabt. Notatet, det skal selvfølgelig være en objektiv gengivelse af det, der er blevet fortalt, af det, man ønsker at nedfælde i et pænt sprog. Hvorfor skal det være et pænt sprog? Det er jo fordi, at I kan risikere, at det bliver udleveret til parten på et tidspunkt. Så det skal kunne tåle at se dagens lys. Ja, man skal helst ikke være forklaret om, at man undertrykker dem. Så en lille udspilliste. Det skal man ikke være alt for tydeligt. Så derfor skal der ufattelig meget besværligt sprog til og lovlig hjemmel. Jamen, Jeg fulgte reglerne. Jeg fulgte bare ordre. Ja, det sagde nazisterne også. Og møderne, de eksekverer. Det sagde man også omkring alle de kvindelige psykiatriske patienter. Sørg for at gøre det, mens det som er tvangsteriliseret. Tydeligt hukommelse. Fra 1920'erne til 60'erne. Ja, Bagefter, måske også det er så flot. kan man så huske at journalisere det notat på sagen. Så bliver det Man også skal helst ikke direkte sige eksektion eller næste slide, der er lige nogle minimumsindhold af et notat. isolering. Det kan I følge bag på rød. Eller fængsling, eller gidsel. Det næste, der så skal ske, Det skal det man er jo, ikke at man så sige direkte, journaliserer man de siger her det bare notat indirekte, mellem og andet linjerne i stedet relevant for. materiale. Det er en ting, man Det er har. derfor, man henviser til Norge i stedet for direkte at sige, min mor kunne ikke lide hende, så vi mente bare, at hun skulle låses inde et eller andet sted, og vi skulle tvangsføre hende nogle stoffer. For at sørge for, at hun ikke udtalte sig, og for at sørge for, at man ikke ville tro hende, hvis det var, at hun
reelt gav udtryk for, hvad det reelle, Og altså også hvad det notater, reelle som handlingsforløb man selv har var. nedfældet på baggrund af en Så vi samtale. sørger for, at hvis det var, at hun i det mindste ikke, hvis hun i det mindste Og hvorfor er det, vi bevarede skal journalisere det? bevarede hendes hukommelse, at vi i det mindste kunne opfylde det her krav. Det er sådan, uskadeliggøre skal gøre det. hendes vidnesbyrd, eller vi skal også neutralisere det understøtte sagsbehandling. ved at tvinge Vi skal hende sikre, til at at fjerne overholde hendes frister. vidnesbyrd, eller ved at tvinge Og så hende til skal at det også være sådan, at tilbagetrække hvis en der klage, gives ved at aktindsigt i tvinge sagen, hende skal vi gøre det nemt. en direkte eller overblik over den. helst indirekte. Dernæst så er det Det også er det, man vigtigt, kalder negativ social kontrol, at hvis man afgør en lang række sager på en måde, både ved direkte og så indirekte skal trusler. andre jo også have den samme Det vil så retsstilling. sige, at hvis der er, hun bliver udsat for et eller andet, for eksempel vold, Hvordan eller finder vi ud trusler af om det? vold, Det kan vi jo kun finde ud af, hvis vi har et budget. fra alle andre end også direkte. For eksempel, man hvis ikke der er, afgør hvis der er, vi sagerne. udliciterer, der var et fint Så ord, vi kan skabe en anden udliciterer form for opgaven om praksis undertrykkelse eller truslen, og hun derfor ikke kan pege på bestemte personer ved at navngive dem, så er det bare meget nemmere for os at portrættere hende som om, at hun bare er sindssyg, og at hun, og hun mangler Ja, det går galt alle nogle gange. former for sans og Jamen, samling. Det er det. Vi Amen, følger lidt med i nyhederne, I så skal, er der jo I lige skal ikke været tro på hende, og derved en omgang. I skal ikke tro på hende, fordi hun er sindssyg. Så derfor kan vi socialt umyndiggøre Altså, hende, i ingen stedet for spørgsmål at om igen. skjule undertrykkelsen. Eller er forskelsbehandling. en artikel fra Diskrimination dengang, kalder man det. Det rigtigt var op og vende. Og så sørger vi så for, at vi ikke noterer det, og at vi i stedet for bare gøre det mundtligt i stedet for, og sørge for, at hun heller ikke har mulighed for at dokumentere, hvad der sker med hende, hvordan det er, hun bliver behandlet, for eksempel ved ikke at optage en samtale. Og de sms'er bliver andet. Og ved at sørge for, at vi altid har adgang til hende, og at vi altid kan overvåge hende, for eksempel ved overvågningskameraer i institutioner og offentlig transport og i private virksomheder, som supermarkeder, biblioteker og svømmefaciliteter osv. Alle steder. Til sådan et punkt, at hun reelt ikke har et privatliv. Vi har til 5 minutter over 10, hvor vi genoptager. Og derved forbryder vi os imod både en grundlovssikret ret til privatliv, det hedder husfred. Og man kan krænke husfred. Det er det, der hedder husfredskrænkelse. Det er så omfattet af straffeloven. Og gør det til en normal tilstand. Så vi kan skjule undertrykkelse eller systematisk undertrykkelse, både fra institutionerne og fra private personer, ved at anonymisere os selv, ved at vi lige netop har samtlige anonyme personer, der reelt set godt ville kunne findes, for eksempel med egne-numre, hvis der er, man for eksempel ser på sådan noget som mobiltelefoner, eller man ser på sådan noget som registrering af brug af bestemte transportmidler. Det kan man faktisk godt. Man kan godt spore folk. Man kan godt spore folk ved deres bevægelser. Og fordi at man lige netop har offentlig overvågning alle steder, specielt hvad der gælder transport, så kan man faktisk godt spore gerningsmænd eller gerningskvinder, hvis det er, at de udsætter nogen for vold, umotiveret, uansporet eller uproportionelt i forhold til, hvad der er, der skete i realtid. Det kan man faktisk godt. Man kan godt spore folk. I har bare ikke viljen til det. I vil bare ikke tage en anmeldelse alvorligt, hvis der I har en specifik intention om, at vedkommende lige netop skal undertrykkes, eller lige netop gerne må udsættes for vold, for at pointere over for vedkommende, at I ikke ser dem, at I ikke ser jer forpligtet til at behandle dem som ligemænd, også hvis det er, at loven rent faktisk påbyder, at I skal.